Halløjsen. I dag vil vi prøve at kigge på retvinklede trekanter. Vi vil starte med at konstruere en retvinklet trekant ud fra, hvor vi kender to sidelængder, de to kateter. Og så vil vi gerne finde ud af, hvor lang er hypotenusen så, når vi kender de to kateter. Så det er lidt det, vi prøver at kigge på i dag. Og det næste, det bliver noget med noget vinkler osv. Men i starten har vi kun to sidelængder. Check. Lad os se på det. Det første vi gør, det er altid, at vi fjerner akserne, fjerner gitterne. Altid. Og så ved vi så, at den ene her skal have længden med 5. Derfor laver jeg et lignestykke med given længde på 5. Efterfølgende, så vil vi gerne lave en retvinklet trekant. Og det vi så ved, det er, at vi skal have en retvinkel, og den er altid 90 grader. Men inden jeg laver den, så vil jeg gerne lave min første længde. Da det gør, så bruger jeg cirkel ud for centrum og radius. Derfor laver jeg den på 7. Når jeg har gjort dette, så ved jeg, at jeg skal lodret op her, så jeg kan blive vinkelret på. Derfor bruger jeg den værktøj, der hedder vinkelret linje. Så vi klikker ind på min linje, og så får jeg flyttet ud på punkt A. Og så har jeg ligesom dannet min vinkelret linje. Der hvor de så skærer hinanden nu, det er så dem på C skal ligge. Klikker. Og nu har jeg ligesom, kan se min trekant på det, og derfor bruger jeg polygonværktøjet. Klikker på mine 3 punkter. Haps, haps. Og nu har jeg dannet min trekant. For at gøre lidt mere overskueligt, så fjerner jeg cirklen. Jeg fjerner min linje. Og nu kan man se, at jeg har min trekant. Og lidt for at få længderne på, så klikker jeg op på min længdeværktøj. Klikker på siderne, ikke indeni. Og det vil sige, at den sidste, altså hypotenusen, den vil være 8,6 i det her tilfælde. Det er sådan, at man kan løse en vinklet trekant, hvis man kender to længder.